det er Kip fra Fisk med mere. Vi skal lave en klassiker fra Spanien. Vi skal lave gambas pil pil. Vi har nogle argentinske rejer, som er pillet, og tarmen er taget ud. Og vi har marineret med lidt hvidløg og lidt citronsaft. Vi har en rapskimolie, hvor der er noget smøraroma i. Jeg synes, det er bedre at arbejde med end olivenolie, fordi der er rigtig mange, som ikke bryder sig om smagen af olivenolie. Olien bliver varmet op til omkring de der 100 grader. Det må ikke være varmt, det skal ikke stege, det skal simpelthen kun koge. Jamen, så er vi klar til at anrette rejerne. De har nu trukket i den varme olie i cirka 5-10 minutter. Meget simpelt tilbehør til. Vi har vores skaldyrsdressing nede fra butikken her, og noget grovflyt til. Så er der lidt olie med. Og så er det bare at sige velbekomme.